mellemløb, det er Bredal Brothers Redline. Indtil sidste år har den været blå. Her er altså en Ford, det er bygget på. Ja, lige fra starten var der altså en lille slid noget, der ikke lød helt rent som det skulle, og så lige pludselig tog det fart, skal jeg hilse at sige. Og det sker så bare af det der. Måske en lille ildebrand.